Mongo, mongo, mon. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse min kanal. Velkommen til. Yeah! George. Velkommen til, velkommen til, velkommen til. Det er mandag for dig, fredag for mig. Jeg skal holde min weekend. Jeg håber, du har haft en god weekend. Jeg håber, din weekend har været fantastisk. Jeg håber, du har været glad, lille dreng, lille pige. Du er mand, voksen mand, kvinde, et eller andet noget. Jeg skal ud og købe pensionister i dag, og jeg skal hente mine skolebørn i dag, ligesom jeg plejer. Jeg er faktisk lidt fascineret over, at hvor mange af jer, der egentlig reagerer på det her dårlige kollegialskab. Jeg er faktisk lidt fascineret over det. Og så vil jeg bare sige, at jeg har fået en besked omkring feedback på en af mine videoer, hvor der bliver sagt, at jeg har en lang intro eller en lang opstart eller sådan noget. Og det er der altså omstændigheder til, fordi jeg har inde i mit hoved en idé om, at nogen af os ser de her videoer ikke direkte på YouTube, men igennem andre sociale medier. Hvis der er en, der poster eller linker eller et eller andet. For eksempel over på Facebook. Trykker du på et link til en YouTube-video, så kommer du ind igennem Facebooks visning, og så er lyden ikke slået til med det samme, så det giver dig en mulighed for at slå lyden til, før der sker noget. Og ja, det kan da godt være, at både det, at jeg har min lille jingle til at ligge der, og så jeg har den der oplevelse af godmorgen, hej dag, velkommen til, og mit navn er Brian Blar. Plus 8 sekunder sekvens, hvor der står, det her det er vloggen. Ikke? I går var den 24 sekunder lang. Men det er altså samtidig, så tænker jeg, at den video, der starter, eller det, der starter op, det har måske en pointe. Det er et trækplaster på videoen, måske. Det kan også være, det er fuldstændig ligegyldigt. Så altså, nogle gange, så skal man have ørerne med, nogle gange, så skal man ikke have ørerne med. Det er sgu lidt sjovt. Nu har jeg lagt mærke til Drastrup-sættet, for eksempel, den video. Den har fået 204 visninger. Det synes jeg, det er lidt sjovt, når jeg putter hans navn ind i ting, så så eksploderer ting. Så, yep. Det er Nabu, hun går lige sin tur. Til arbejde. Nå, jeg vil bare lige sige, at jeg vil til at afsted over til mit andet skolebarn, og tredje skolebarn, og fjerde skolebarn, og femte skolebarn. Ja, alle undtagen første skolebarn skal med i dag. Mm. Så det var ikke voldsomt. Og så må vi ud og hente nogle pensionister, og jeg skal have min datter ned i dag, og der er ikke, fik jeg at vide her den anden af, jeg glemte bare at sige det, der sker ikke, hvordan siger man det her? Jeg snakkede om i en af mine andre videoer, at herr Pedersen havde en festivitas, eller en sammenkomst af YouTuber. Den er så blevet aflyst. Det er der ikke nok at være. Det var træls. Jeg havde nemlig foreslået min datter, at vi skulle derned, eller sagt til min datter, at vi tager derned, og nu har jeg så valgt at tage arbejde i stedet for. Det går ikke særlig godt. Nej, det gør det faktisk ikke. Nå. Jeg er i hvert fald smut, og så vil jeg se at få hentet mine skolebørn, og så ses vi igen, lige inden vi skal hente pensionister. God fornøjelse. Eller pøjpøjmet, eller hej på dig. Jeppe! Jeg er ude at køre sammen med ham, der skal køre. Nej, det er mig selv. Jeg mødte en ordentlig røvfuld elbiler nede i byen, og jeg kører og tænker på, om det egentlig ikke var godt med brintbiler, om det ikke var en god idé at kigge ind i det, fordi jeg synes jo ikke, jeg ser så mange brintbiler, som jeg ser elbiler. Og jeg tænker bare i forhold til at skal af med de her batterier hele tiden. Det er der jo omkostninger i og udgifter, og det bliver et problem og alt muligt andet. Hvorfor er det, at vi ikke kigger mere ind i brint? Det ved jeg faktisk ikke. Forstyrrelse på. Jeg kan godt få forstyrrelse på. Forstyrrelse i skærmbilledet, du. Og så vil jeg sige, at jeg har sat mine skolebørn af, og jeg har samlet, jeg er ved at samle, jeg skal over, jeg er på vej over for at samle pensionister op. Og vi har fået en ny en med på turen. Hvilket er træls, fordi normalt så plejer ting at foregå, som ting de nu plejer at foregå. Sådan. Selv pensionisterne er firkantede. De kan også godt lide, at ting er, som de plejer at være. Hvis de ikke er det, så er det fandme for dårligt. Og så er det bare for dårligt. Så kan man godt lige få en test på næsen. Gadush! Jeg vil bare lige sige, at vi er på vej derover. Når jeg satte dem af, så må vi se, om der kommer noget mere. Jeg ved sgu ikke. Jeg ved ikke, om der kommer mere. Og hvis der gør, så er det sådan, ja. Vi kan ikke lade om på. Og jeg ved heller ikke, om der kommer nogen, der har sat dem af. Det synes jeg godt nok, det var vildt sidste fredag. Der var der ingenting at køre med bagefter. Jeg kunne bare køre hjem, for så lige at være hjemme i en halv time. Psst, og så afsted igen. Det synes jeg var lidt vildt. Giv videre, om det sker igen i dag. Det er faktisk været crazy, hvis det gør. Det var alligevel en vild cykel, den der. Der er både cykeltræler og så sådan en københavnercykel-ting. Noget der med sådan en plastikbadun henover. Jeg synes alligevel, der er oppakning på den cykel der. Det kan jeg godt sige der. Det batteri, det får virkelig noget at lave. Og nå, lav. Og så var noget med, jeg tænkte på, hvad sker der for jer mennesker? Altså, i starten, der så I bare mig. Der var ikke så meget andet end bare mig. Det var den samme vinkel hver hele tiden så igen. Og man troede faktisk, som Christian Drastrup siger, prøv at skifte vinkel, fordi det virker som om, det faktisk er dig fra morgen til aften, eller bare et langt take. Man får ikke rigtig en fornemmelse af, at der er skift i det.
Og det vil jeg gerne give Christian ret i, når man sidder og kigger tilbage på de gamle. Men det er jo bare nemt og bekvemt, ikke? Det har jeg snakket om før. Nemt og bekvemt. Og sådan skal det også være en gang imellem at lave videoer. Det skal ikke være frustrerende og besværligt og problematisk og problematisk. Men det jeg gerne vil frem til her, det er bare, at jeg synes det er sjovt, at der er flere og flere af jer, der faktisk siger, vi vil gerne se noget mere vej, vi vil gerne se noget mere, vi vil gerne se nogle flere timelapse. Det er mega hyggeligt med de timelapse, fede timelapse. Og det virker som om I er fuldstændig ligeglade med, om det understøtter historien eller ej. Og det morer mig lidt et eller andet sted. Det er cool nok for mig, det har jeg ingen problemer med. Jeg sidder bare og grubler lidt i, om jeg kan lave, altså på et eller andet tidspunkt, så har jeg jo set alle mine ruter. På et eller andet tidspunkt. På nær dem, der er til sygehus og sådan noget, som ikke er fast ture. Det er nok det, der skiller sig ud fra mængden, ikke? Bortset fra, altså. I sidder selvfølgelig og ser den samme tur som mig, det er jo selvfølgelig også rigtigt nok. Jamen, jeg ved det sgu ikke, dog. Jeg ved det ikke. Jeg overvejer også, om den der 360'eren, der den skal have lov til at optage hele dagen. Om der er plads til et hukommelseskort på det. Til det. Og så ikke bare, at det er en timelap. 8 timer kan jo godt blive til en hel halv time eller sådan noget andet. Men det er bare, en gang imellem, så sidder jeg også og tænker på, at der er nogle mennesker, der kører underligt herude, og det kunne være rart nok. Der var en her i morges for eksempel, han blinkede ikke, før han faktisk holdt stille. Og der skulle jeg gætte mig til, hvad fanden manden han ville, om han ville til den ene eller den anden side. Så jeg overhalte ham. Og først i det, jeg ved at overhale ham, vælger han at blinke. Altså, det er sgu da ikke i orden, kraft i helvede. Og så overvejer jeg lidt at lave en Facebook-side. Til alle jer, der følger mig, fordi at I har opsøgt mig inde på min private. Ikke fordi der er noget forkert i det, men jeg vil et eller andet sted bare gerne have, at mit privatliv er mit privatliv, og mit Facebook eller mit YouTube-liv er mit YouTube-liv. Når jeg kigger ind på min venneliste, så er det faktisk dem, jeg fysisk er venner med, som jeg har derinde. Og det er sådan nogle, jeg gerne vil have derinde. Ikke fordi at der er noget galt med andre, men når der kommer sådan en bitte en på en 12-14 år, jeg aner ikke, hvem personen er, og så får jeg en masse videoer, billeder, eller feed bliver fyldt med dens historier og fortællinger, eller hvad det nu er, ikke? Jeg vil hellere have mine venner, sådan så jeg har noget at skrive med dem om, eller har noget at snakke med dem om, når jeg ses med dem, eller sådan et eller andet den stil. Så altså, det er jo ikke fordi, det er forkert. Jeg vil bare gerne have tingene delt op. Fordi at nu fik jeg en venneanmodning her i går aftes, eller i nat, eller i morges, eller et eller andet. Hvor jeg sidder og tænker, nå, det var da mystisk. Nå, godkender. Det var nemlig en ældre kvinde. Altså en kvinde måske på min egen alder. Noget den duer. Og så sidder jeg og tænker, det var sgu pudsigt. Nå, jamen hun har nok fundet min YouTube-kanal, og så hun går ind og opsøgt mig og søgt mit venskab. Det viser sig så, at hun faktisk hellere vil decideret opbygge et venskab. Og jeg tror ikke, hun har nogen idé om, at jeg har en YouTube-kanal. Og så er jeg sådan lidt, måske for, at jeg ligesom kan holde sådan nogle ting, der er adskilt. Fordi jeg plejer som regel ikke at acceptere venneanmodninger, medmindre det er nogen, jeg fysisk kender. Jeg kan ikke se, hvad jeg skal være venner med mennesker for, som jeg egentlig ikke er fysisk. Altså, som jeg ikke ses med, og som jeg ikke har krammet eller snakket med, hørt stemmen på. Og det er ikke fordi, jeg vil efter nogen af jer overhovedet, det er slet ikke det, jeg siger. Jeg foreslår bare, at sidde og tænker på, om det kunne være en idé. Fordi, at jeg gerne vil holde tingene adskilt. Nu har han fået en partner. Jeg aner ikke, hvem personen er. Men han har fået en partner, og til løb med det. Og den har fødselsdag. Hvem fanden er den person? Og når de er 14-12 år, og der så går en 3 år, hvor du ikke har fået noget fra deres feed, eller på mit feed, eller et eller andet stil, så kan du overhovedet ikke genkende sådan nogle små unge mennesker der, fordi de der 3 år der vokser de helt ekstremt, og udvikler sig helt vildt, og får ansigtsbehåring, og jeg ved snart ikke hvad, altså. Så jeg er sgu nok lige nødt til at se, om jeg ikke kan få skidtet delt op. Det bliver jeg sgu nødt til. Så det er bare lige, så I er klar over det. Der kommer en Facebook-side på et eller andet tidspunkt, og det kan være, så er I klar over det. Jeg ved ikke lige, hvordan fanden jeg ellers skal sige det. Og hvordan jeg ellers skal gøre opmærksom på det. Kan lave en lille video, jeg kan smide ud på YouTube, og en lille video, jeg kan smide ud på Facebook, og så sige til jer, jeg ikke fysisk kender, men der følger min kanal. Her er den nye bla bla bla. Jeg ved det ikke. Men det er i hvert fald sådan lige en idé. Og så får jeg ryddet op på min venneliste, nemlig. Hvor I skal være hjertens velkommen til at følge eller søge, eller hvad fanden det nu hedder over på den anden. Ja, ikke? Cool nok, man. Så vil jeg gå ud og hente min pensionist, og så vil jeg finde ud af, hvor den næste adresse den er. Vi ses. Og jeg har afleveret min pensionisters. Så har jeg fået smidt mine kære pensionister af.
og jeg har trykket en ny tur. Og jeg har fået trykket en ny tur. Jeg vil ligge fra land og køre hjem til mig selv. Og så vil jeg tænke lidt over, om hvad det er, der gør, at Christian... At den video, jeg har valgt at kalde Drastrup-sættet, den har fået 204 visninger på meget, meget kort tid. Det er jeg meget, meget imponeret over. Hvorfor er det lige, at, at den tiltaler jeg så meget? Og jeg har ikke lagt hashtags eller noget som helst i den. Jeg har ikke gjort noget exceptionelt ud over det. Jeg forstår det ikke. Men jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt, at den får den opmærksomhed. Ja. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det. Og den der, hvad hedder den? Den der timelapse, jeg har lavet over skulderen på mig selv, eller over hovedet på mig selv. Det er faktisk fra start. Næsten fra jeg booter computeren op, til jeg har installeret de filer, jeg skal redigere, til jeg er færdig med at redigere. Og så går jeg over på den anden computer og uploader og sidder og besvarer og skriver og sådan noget til folk. Det synes jeg faktisk er lidt en fed timelapse et eller andet sted. Undskyld, jeg siger, men den er faktisk lidt sådan selv... Lidt begejstret for. Ikke stolt af, fordi det er ikke, fordi den er lavet. Oh my god, så I lige det lys, så I lige det der, så I lige, hvordan jeg satte den op, og hvordan jeg lagde hårdt ned. Og det nej, ikke det. Det er frem til her, det er bare, jeg synes, den er fed, fordi at den viser hele mit arbejdsforløb. Hele mit arbejdsforløb. Yeah. Nå, jeg vil smutte igen, så ses vi senere, når hvad det så end må være. Så ses vi senere. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være, eller hvorfor det skulle være, men et eller andet skal det nok være. Hunna! Kan også være, jeg skulle... det skal du ikke. Jo, det skal du måske. Det ved vi ikke. Torsdag. Okay. Hej på dig. Så er jeg ude at tyde ikke i skisit i miljøet. Hent de der gamle pensionister der, ikke? Ja, de skal jo hentes åbenbart. Af en eller anden syg årsag, som nogen synes, det er en god idé. Kan ikke bare efterlade dem derovre, det forstår jeg ikke. Jeg synes, de passer meget fint ind i billedet derovre, så de har noget at lave derovre. Okay, du valgte lige at købe foran mig. Din bums, mand. Og så blinkede du, okay? Ja, du er sgu da en nar. Det er dig, man kalder en nar. Det er sådan en dig, der man bare hader helt vildt. Man elsker at hade, fordi du er en nar. Sådan en nar i sin... De der Fabia der, de skal kraftedeme til at passe på, at jeg så piller dem af vejen der. Og så hørte jeg lige nyhederne på grund af Kirsten. Ja. DSV har opkøbt en tysker, og er nu blevet verdens største logistikvirksomhed. Damn. Tillykke med det, DSV. Det må jeg nok sige. DSV, de fører. Det startede som noget, der hed Dansk-Svenske Vognmænd. Nu ved jeg ikke, om det bare er Dansk Vognmænd. Fordi at han sagde nemlig, at nu er det Danmark verdens største logistik. Altså, det kan ikke passe, at vi... Har svenskerne gået fra det, eller hvad? For der var jo en gang, ikke? Der var jo en gang, hvor det ligesom var, at vi havde begge dele. Både danske og svenske vognmænd i én virksomhed. Ha, det er Polizia. Er det Polizia? Nej, det var ikke Polizia. Nå, jeg tror, det var Polizia. Så får vi det virkelig testet der, fordi så kan han stikke hovedet ind og sige, hvad fanden har du gang i, der lille løg? Og så kan jeg så sige, ah, hvad skal der? Det må jeg gøre, for det er ikke mobil. Ha, det må du blive. Jeg er på vej over for at hente mine pensionister, og tillykke til dansk-svensk vognmænd, eller DSV, som den også er. Jo, jeg håber, at vejret det holder. Jeg håber, at det bliver godt, så jeg lige kan få slået græsplænen en sidste gang, få klippet hækken. Og jeg tror, jeg er tæt på at få overbevist mig selv om, den skal klippes helt ned den her gang. Men jeg er lidt tvivl, stadigvæk. Jeg er ved at få mig selv overbevist om det, det sagde jeg. Men det er fordi, jeg har hegn inde i hækken. Ja, jeg har hegn inde i hækken. At det nok bliver lidt svært. For så skal jeg trække hegnen ud og pløkkerne op og alt sådan noget, før man bare kan klippe det ned. Og så skal jeg tage motorsaven ud fra gaden af, og så bare ræse det ned. Jeg ved det ikke. Jeg har også overvejet at rive det op, fordi den er træls, den hæk der. Den er ikke, den bliver ikke robust, den bliver ikke stabil, den bliver ikke ligesom bøghæk. En bøghæk, når jeg kigger på en bøghæk, så fornemmer jeg, at den er væsentligt mere solid og stærk end mange andre buske og hække. Men ellers så er det forhåbentlig havearbejde her i weekenden, med mindre at det bliver dårligt vejr. Så må jeg finde på noget andet at lave. Min datter ved stadigvæk ikke, at vi ikke skal ned til herr Pedersen her i weekenden. Så det er også lidt træls for hende at få det at vige. Ja, yeah. Sådan kan det gå. Og ellers så må vi se, om vi kan finde på noget hyggeligt at lave. Ellers så må jeg bare stikke hende nogle lussinger og så sige, tag dig sammen din møgeunge og bare smag. Hæng hende op på en krog ude i værkstedet og bare sige, ha, hvor er hængen der? Indtil du går op for det ordentligt. Og det bliver som i lidt 22-22. Så det bliver mere 22-22. Hvad er det for en år, Brian? Det er bare 2 år af det samme. Nej, du siger 20-22, så må du også sige 22-22, ikke? Så det er om 200 år.
Ej, det er faktisk om 198 år. Så er jeg færdig med min pensionist. Jeg får at vide, at min pensionist er låst. Jeg får at vide, at mit vognløb er låst. Og jeg har forsøgt at trykke ny tur ud. Der kommer ingenting, så jeg går ud fra, fordi mens jeg var på vej over mod mine pensionister over i Sultrup, så ringede bossmanden eller Uber. Der var ingen, der ringede. Der var derimod en, der skrev. Der var en, der sms'ede mig og sagde, 140, 14.30, Arden Skole. Nå, jamen, så er det sådan, det er. Så nu kører jeg derover, og så får jeg hentet det barn, der er derovre. Der er en enkelt en, så vidt jeg kan forstå på det hele. Og det passer så med, at det er sjovt nok. Mig og Yberfyrsten, vi snakkede om det her den anden dag, hvor jeg siger til ham, kan jeg overhovedet nå at hente den her? Eller skal jeg tage den her? Så siger han, det kan du ikke nå. Så siger han, er du sikker? Ja, han havde styr på det. Han skulle nok nå det. Han skulle nok tage den og sådan noget. Så siger jeg, nå okay. Jamen hvad så, barnen her? Han skulle nok tage den. Nå, jamen så kan jeg ikke spekulere på det. Men sådan som han sad og lavede den ud og regnede den ud og matematisk udfoldt, så kom han jo frem til, at det kunne ikke lade sig gøre. Tidsmæssigt ville jeg ikke kunne nå op til Skørping Skole og hente de elever, jeg havde deroppe. Så var det jo bare træls ved mig, kan jeg så gælde mig til jo. Så i dag der har jeg kun 3 elever deroppe. Jeg havde 4 opsamlinger i morges. For en skal op til sin far op i ålderen. Det gør den selvfølgelig. Og det er jo klart. Det skal den bare have lov at gøre sådan noget. Det bliver godt til en. Det er au, au, au. Så tog vi lige alle hullerne. Skide godt, Brian. Skide godt, Brian. For helvede, skide godt, Brian. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over til Arden Skole og henter børn. Og så, eller barn. Barn. En barn. Og så kører jeg direkte op til min egen skolebørn bagefter. Og jeg antager stærkt, at jeg ikke kan nå det. Så det er sådan set, det var den korteste udgave, du overhovedet kunne få. Fordi det er sådan, det kommer til at se ud, eller det er sådan, det bliver, eller... Prutsanumsen. Måske skulle jeg tage og finde en kirke, så jeg går ind og bede i huset. Skide i huset. Bede skide. Nej, det er fordi, der er de her WC'er til alle... Der er vist kun én kirke i Danmark, der ikke har. Men det er fordi, den er så lille, eller sådan et eller andet i den stil. Nå, jeg er den, der smutte. Vi ses. Vi snakkes. Vi hygges. Jeg håber, du har haft en god weekend. Jeg håber, du har haft en god weekend. Hvis du har haft en god weekend, så må du gerne smide en kommentar ned i kommentarfeltet. Det kan ikke passe, at jeg skal sige det til dig. Hvis jeg spørger dig om noget, så reagerer du for helvede på det også. Bibooms! Godt, så tror jeg, vi har klasket nok i det lår. Lårklaskeren Brian. Jeg er færdig med mine skolebørn. Jeg har afleveret dem, og jeg har samlet dem op. Og det vil sige sig, at jeg kom kørende, og så sad jeg lidt i min egen verden og hyttede. Jeg hyttede lige til noget musik. Det kom tit sådan noget. Og da jeg ligesom sad der, og så lige så kom en tanke om, gud, skal du huske at lave? Nå, der var skolen, og der stod børnene. Nå, så kan jeg ikke lave en video nu. Så det vil sige, at det rendte lige hen over hovedet på mig, den der 10 der. Det der 10, ikke? 10 rendte lige hen over hovedet på mig. Så det var øv. Men nu er jeg på vej hjem, for at holde weekend. Jeg skal op og hente min datter op i ålderen. Og så skal jeg se, hvad hun har lyst til at lave, fordi at det der nede ved... Det der var nede ved herr P.S. Det bliver sgu til noget, og jeg har en masse havearbejde, jeg faktisk gerne vil have gjort, så hvis det her vejr her, det forbliver sådan her, så skal jeg nok have slevet noget græsplæneklinge. I håb om, jeg kan redde den, og den ikke er slået vind og skæv og alt muligt. Fordi der har været nogle jordpletter hister her, som jeg har kørt ind i, og så har der været nogle grene og nogle sten og ting og sager, der bare ligger i græsset, og det er ikke mig, der går og smider dem ind. Jeg aner ikke, hvordan det endelig havner der. Jeg har også overvejet at kultivere, eller hvad filen det hedder, hele min græsplæne, og så bare starte fra bunden af med en helt ny græsplæne. Sådan så jeg får den jævnt ud, og så kan jeg faktisk investere i en robotplæneklipper. Det har jeg gået og grublet lidt i, for at se, om det kunne være en vej frem. Fordi det andet her, det fungerer skudt, og det gør det bare ikke. Det er for mig, der arbejder, og jeg går og beslutter mig for, at det skal jeg lige have gjort. Den her gang her, der skal jeg fandme have gjort det. Så får jeg det heller ikke gjort. Så går der sådan en masse dage, så går der et par uger, så er der dårligt vejr og alt muligt andet, og så bliver det for langt til, at jeg kan klippe det. Hvis jeg tror på, jeg kan klippe det, hvis det er kort og vådt, så tror jeg godt på, at jeg kan klippe det. Også selvom det klister. Fyld 1 liter motorolie på ved tankstop. Ved tankstop? Hvad er det for noget? Hvad er tankstop for noget? Jeg har aldrig lavet tankstop. Hvad fanden er det for noget? Det er fandme normalt nu. Det er fandme alle de mennesker nu, der laver massage. Jeg vil ønske dig en god weekend, og så vil jeg ønske dig en god mandag. Gud. Og det var det.
Ja. Yeah. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbasse. Hold den flyvende, til vi ses igen. Moin! Zzzz.